Find et roligt sted og sæt dig komfortabelt eller læg dig ned. Luk øjnene og træk vejret dybt ind, indånd gennem næsen og mærk, hvordan luften fylder dine lunger, og ånd langsomt ud gennem munden og slip al spænding og stress. Forestil dig nu et blødt og varmt lys, der begynder at skinne over dig. Dette lys er fuld af ro og helbredende energi. Mærk det langsomt komme ned og omslutte hele din krop med blidhed og fred. Ret din opmærksomhed mod det område, hvor du føler smerte. Forsøg ikke at kæmpe imod det, observer det blot roligt. Lad lyset ramme dette område og forestil dig smerten som en mørk sky eller en tung skygge. Lyset begynder langsomt at trænge ind i denne sky og omdanne spænding og ubehag til rolig og afslappende energi. Forestil dig, at smerten opløses med hvert åndedrag som is, der smelter under solen. Mærk lindringen sprede sig gradvist til det berørte område og bringe komfort og lethed. Tillad dig selv at tro, at din krop har visdommen til at helbrede sig selv, og at hver celle modtager dette helbredende lys og regenererer. Mens lyset fortsætter med at sprede sig gennem din krop, mærk freden, komforten og styrken vokse inden i dig. På dette tidspunkt, giv dig selv et øjebliks taknemmelighed. Hvis denne meditation har givet dig lindring eller velvære, overvej at abonnere på kanalen, giv et like og dele med dine venner, så flere kan opleve denne fred og heling. Når du er klar, træk endnu en gang dybt vejret og bring din bevidsthed tilbage til nuet. Bevæg langsomt fingre og tær og mærk dig selv lettere, mere rolig og i fuld harmoni med din krop. Åbn forsigtigt dine øjne og behold følelsen af heling, lindring og taknemmelighed i dit indre.